Så alle sammen, det er Nick Nox her, og i dag, der sidder vi herinde for OP Live. Okay, og det er, vi sidder faktisk inde på OPN. I troede nok lige, at videoen der skulle til at begynde, og det kan jeg love dig for. Den er lige ved at begynde, men jeg skal lige informere mere om noget til jer derude, fordi at jeg godt kan lide jer, så selvfølgelig skal jeg det her vide. Der er simpelthen op til 50% i alt i daily life. Så det betyder bare hele serveren er der op til 50%. Det betyder ikke, at der er 50%, men op til 50%. Så det betyder, at nogle varer kan være 20%, andre varer kan være op til 50%, og andre varer kan måske være 10%. Men det betyder, at hvis du overvejer at gå ud, eller tænkt på at købe noget på Daily Life, så synes jeg i hvert fald, du skal slå til nu, for der er procenter på i den her weekend, hvilket vil sige, at det er lørdag i dag. Så det er fra lørdag til søndag, vil jeg gå ud fra. Så hvis du så har tænkt på at købe noget, så skal du i hvert fald slå til nu. Så ja, se videoen. Husk at like, XD. Og der er utrolig mange af jer derude, der har spurgt, Nox, starter du en OP live-serie herindefra, eller den nye server, der er kommet op herinde fra Daily Life? Og det kan I lige tro, jeg gør, fordi det er virkelig nice, som I kan se. Og Judex, han spiller på OP Fire, tror jeg, den kalder, bliver kaldt. Og Kit, han spiller på OP Ice. Så jeg spiller på OPN, så vi kan fordele lidt. Men hvis du vil se mere OP Live, så synes jeg helt klart, at du skal ned og smide et like, hvis vi kan ramme 500 likes på den nye serie, så vil jeg blive utrolig glad, mand. Kan vi det? Jeg tror godt, vi kan. Og så husk at gå ned og skrive en kommentar, om du gerne vil se mere OP Live, fordi jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Og jeg har simpelthen to geniale ting, som koster nogle ting, som I kan se her. Kunne I høre det? Kunne I se det oppe i hjørnet? Jeg har simpelthen, jeg kan huske, om det er 500 eller 600 kroner, jeg har til at bruge hver måned eller sådan noget inde på serveren, eller hver anden måned eller et eller andet. Og så kan jeg simpelthen få nogle ting, hvilket jeg har nogle fordele på, når jeg er YouTuber og sådan noget. Og fordi, ja, I ved, ja, I forstår nok godt. Så jeg har simpelthen fået de to twing her, eller jeg har købt dem. Købt, I forstår nok godt, hvad jeg mener. Så jeg skal lige finde ud af, hvor det hele er henne. Og jeg synes egentlig, at det her nye koncept, det er meget fedt. Der er noget med nogle custom enchants og sådan noget, og her er der så MC Kit Pose. Det går ikke, der skal vi væk. Og så har vi noget duel og noget enchants. Nej, noget dust, det ved jeg ikke. Det gider vi ikke. Og så har vi noget auktions og bank og køber. Og så har vi en duel. Og så har vi en casino. Og så har vi en... Hvor? Oh, Finland? Nå, det er fordi vi skal... Plot me... Jeg tror ikke, vi har et plot. Vi skal lige skrive plot me auto. Sådan her. Sådan der. Eller de her to ting, det er noget man kan købe i skråstrej buy. Så det er sådan noget, man går op i life. Og så har jeg simpelthen købt det, der hedder to krystallæg til 180 kroner. Og så... Og så en ruby box. Så det vi gør, vi sætter et krystallæg der, og et krystallæg der. Og så når vi ødelægger det, så får vi simpelthen ting. Lad os se. Vi fik en swap bow. Og et sharpness enchantment level 18, det er rigtig godt. Og et lifesteal EV. Jeg tror, det er en rigtig god bog. Jeg er lidt usikker på, om det er en god bog, eller om det er en dårlig bog, det her brune. Jeg kan ikke rigtig se det. Om det er en god bog, eller om det er en rare bog, det står der ikke. Det er ikke så godt, kan man sige, men jeg tror, det er en, jeg tror man kan skrive sådan en chance. Lad mig se her. Swarp! Det er en legendary bog. Jeg fik en Swarp 1 bog, det er en legendary. Det er en rigtig god bog. Det er sgu da rimelig godt. Og så var den der, det var en lifesteal. Den er også okay, den er ultra rare, så det er jo egentlig... Det er egentlig decent. Vi har faktisk fået to rigtig gode ting, og et krystalsvær, som også er rigtig godt. Men lad os tage den næste også. Vi får et krystalsvær, det samme. Og vi får en krystal... hvad? Giver en random selvbooster. Højre... giver en random selvbooster. Højre klikker. For at bruge. Og så får jeg sådan en masse selvboosters. Ah, nice. Vi skal jo skråstrej buy, eller skråstrej shop, kan man det? Det kan man. Så køber vi lige noget træ her engang, så vi kan lave... En... Craft... vi kommer til at lave lidt for mange crafting tables. Og så laver vi simpelthen en... En double keys der. Så vi lige putte tingene ind her engang. Sådan der, vi fik også simpelthen også noget gear her, hvilket var rigtig nice. Jeg ved ikke, om jeg havde det på mig i forvejen. I don't know. Og så har vi simpelthen en ruby box. Jeg har en ruby box her, som vi sætter her. Og så må vi se, hvad vi får. Hvad fik vi? Vi fik dust. OP dust. Ja. Det er så 5%. Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Det vil jeg lige finde ud af, hvad er, for jeg har faktisk ingen anelse overhovedet om, hvad det er. Men de her to bøger, de er faktisk rigtig gode. Det er sådan, den ene er en rare, og den anden der... Jeg ved dog ikke, hvad en swap bog det gør. Jeg tror, det er simpelthen, man skifter stof eller sådan noget. Tak for at bytte plads med personen, som slår en. Nå, så bytter man sådan en plads. Chancen for at stjæle liv fra modtagerne. Den er sgu da sindssygt, den her.
Den er rigtig god, den bog. De to bøger der, ja, det er så. Jeg kan lige gå til Spawn, for der er nemlig lige, nu er der ikke så mange spillere inde, fordi jeg sidder rimelig sent om natten og optager det her. Eller det er weekend, og klokken den er sådan 11, så det, ja, det, ja, det er ikke så godt. Men ja, det er fint. Men jeg kan simpelthen se, der er noget med noget enchant, så der kan man se, at den enchant, og der fik jeg simpelthen en swap, og jeg fik en lifesteal. Så det var faktisk rigtig to rigtig gode enchants, men jeg skal lige efter casino en gang. Her casino. Her kan du se, at du kan afprøve, lykken, og så kan du simpelthen gå ind i jackpot. Og så kan maxbet, så kan du så gå ind med en maxbet. Og så kan du simpelthen gå ind med de forskellige ting her. Nu er der ikke nogen inde, så nu gider jeg ikke gøre det. Men det vil jeg helt klart komme til at bruge i fremtidige videoer, for det er mega genialt, at man kan gøre sådan noget med casino og sådan noget. Og så har vi noget på Ledshop, vi lige kan købe noget af. Vi kan lige købe sådan nogle stykker her, så lige. Der fik vi simpelthen en stun 1. Du har nemlig. Jeg fik faktisk lige den såkaldte jackpot henne, fordi det er en random rare, like det står bare ikke i chatten, men det er sådan en random rare bog, så jeg skal lige se, det er en stun 1 bog, jeg ved ikke om den er god, jeg tror ikke man kan få rare, ja den er decent, det er bare normalt rare, altså det er ikke det bedste vel, men det er bedre end ingenting, kan man sige. Nu skal jeg lige, og jeg skal helt klart have en til at komme herhen og bygge igen for mig, fordi jeg er mega dårlig til at bygge, hehe. Fjerner lige der køkkentablen en gang. Og så stiller vi det her. Sådan der. Og så tænker jeg egentlig, at vi skal finde. Nej, det må vi næsten finde ud af til næste episode, hvordan man bruger de her ting her. Ja, vi må så. Jeg ordner lige lidt op her i inventory. Det kan være, at vi skal finde ud af OP Dust. Lige hvad det er, så lad os lige prøve at gå til Spawn. Jeg er rimelig sikker på, at jeg så noget med noget Dust. Her kan du lave enchant om til Dust. Men hvad kan man bruge Dust til? Tryk på enchant bøger i den inventory, lave om til dust, lave om til dust. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge dust til. Er det til enchant eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Koster dust? Nej, jeg ved det ikke helt, jeg ved det sgu ikke helt. Nå ja, man kan jo duel, det er ikke glemt, at vi så om, hvor det er henne. Duel. Det kan man simpelthen gå ind til ham mand her, der skulle koste dig duel. Jeg går ind til mand og siger, hej. Tag en MV1 kamp mod dine venner eller fjender. Så kan du simpelthen gå ind her, og så står der så din stats. Det står også herude i scoreboardet herude til højre side. Og så kan du simpelthen gå, så skal du sådan set bare skrive duel spiller, så hvis der var en duel MC Kid Pro, kan man sige, så ville det så virke, hvis der var en, vi kan lige prøve at se. Duel, nå, det virker så åbenbart ikke lige nu. Duel? Duel virker ikke. Nå, det er slået fra den midlertid. Okay, så duel virker ikke lige nu, men det kommer vel snart tilbage. Regner med. Og så er der så noget underligt noget der. Men så er der simpelthen noget pvp her værkende, som vi ikke gider ned, for vi gider simpelthen ikke dø. Og hvad er der egentlig mere? Jeg tror faktisk ikke, der er mere, fordi at vi skulle sådan set bare lige hurtigt vi serveren frem, eller hvad man nu siger, og sige, at jeg starter en serie henne, og lige får åbnet de der to ting, og fortælle, at jeg får nogle penge om måneden på serveren, som jeg kan bruge til at åbne nogle ting, så det bliver lidt mere spændende for jer, eller også for mig, men også for jer, så I har, så I kan se på sådan nogle spændende ting, imens. Eller, ja, I ved nok godt, hvad jeg mener, så I kan se nogle spændende ting. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men det, jeg tror, det var en okay forklaring. Ja, jeg gør så. Hvis I kender nogen derude, som kan lave Twitch-overlay, så må I egentlig gerne lige skrive til mig, fordi jeg vil rigtig gerne have nyt Twitch-overlay. Fordi jeg har ikke rigtig noget lige nu, som er godt, så jeg vil godt tænke mig, hvis du kender en, der kan, så bede ham lige om at skrive min chat, eller skrive til mig på min e-mail. Jeg svarer nok mest på min e-mail, så jeg vil råde ham til at skrive på min e-mail, som man ikke pp. dk@gmail.com. Og så vil jeg råde jer til at gå ned og følge min Instagram og min Twitch, Sellout og NoXEU. Og så vil jeg egentlig sige, at mange tak fordi, at I gad os med på den video. Jeg synes, det er dejligt, eller jeg er rigtig glad for, at jeg er tilbage. Og jeg har fået den syge respons på sidste video, sådan 5.000 plus views og 500 likes. Så hvis I kan ramme 500 likes på den her video, så vil jeg blive rigtig glad. I kender godt den ene NoX, han kan godt lide sine likes. Jeg kan godt lide mine likes. Og ja, jeg kan godt lide likes, og det håber jeg, I har det godt med, fordi ellers ved jeg ikke, hvad jeg gør. Så vi ses, hej hej! Okay, jeg er faktisk lige tilbage her, for jeg glemte lige at vise noget, som jeg gerne ville vise. Jeg så lige på recordingen, og så jeg, at jeg havde glemt at vise det, så det var ikke så godt. Så sidder lige efter, at jeg redigerer den, lige så kort, skal jeg klippe det her klip ind bagved, så videoen er faktisk ikke slut. Så videoen bliver faktisk lidt længere, hvilket er totalt nice, og der står simpelthen en kæmpe fan her, som man skriver, og der står en hoodie place med et sæt, fordi som en gangster, men det jeg skal indbygge vise jer, er at man stadigvæk kan købe rank, altså man kan stadig købe Lord Kid, eller der er kommet nogle nye rank, der hedder Lord og Insane og Hero og God Kid, og så har vi selvfølgelig luksus bag. Jeg vil lige vise, hvad det giver, og nu har jeg så ikke luksus bag Kid lige nu, men det får jeg også, er jeg sikker på, eller det ved jeg ikke, men jeg kan i hvert fald tage Lord Kid, og der får jeg en guldbullet og nogle blocks. Og så kan vi tage kits igen, og så får vi insane kits, og der får vi nogle pickaxe og nogle blocks og nogle
og nogle af de der, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og jeg har... Ej, jeg har ikke engang Hero Rank lige nu. Jeg har Hero Rank inde på OB Ice og OP Fire, men jeg har åbenbart ikke noget at få det herinde. Og spare Lux Kjeld, hvilket er lidt ribbende, at jeg faktisk skal være herinde, men... Ja, sådan er det. Det skal nok gå, det skal nok gå, det skal nok gå, vi skal nok finde ud af det. Jeg skal nok få det til næste episode, så har jeg Hero Rank og har alt det good. Men vi skal i hvert fald lige op og bruge dem her en gang. Tænker jeg en gang, hvor det nu det henne er. Hvis vi får en bog nu, ikke også, så er det luksus, og hvis ikke, så er vi... Så ved jeg ikke, hvad vi gør. Og bo! Vi fik faktisk 1 million, det er faktisk ikke dårligt, det er ikke dårligt. Og jeg tænker også lige, vi går plot home. Og så har vi en... Nå ja, det har jeg helt glemt også. Jeg glemmer faktisk virkelig mange ting, jeg skulle have vist alt muligt frem. Jeg har skrevet sådan en liste, og jeg glemmer sådan virkelig mange ting. Vi har sådan nogle VIP-miner her, som er så for... Hero... Jeg kan så ikke tage Hero lige nu, men jeg kan så tage en Sane, og så... Kan så tage en pickaxe, jeg har her, som jeg skal lige finde en Sane pickaxe, den der, så kan jeg så gå ind her og mine, og det er ligesom, lidt ligesom det samme som Minor Life koncept, hvor man skal stadig, ligesom OB Prison, bare med nogle custom enchants og noget duel eller noget, som ikke rigtig har set før, noget jackpot og noget roulette og sådan, som er lidt nyt, eller jeg tror i hvert fald det er nyt, jeg har i hvert fald ikke set det før, sådan noget roulette derfor, tror jeg. Eller sådan noget jackpot der, hvor man kan smide ting ind, jeg synes i hvert fald det er rigtig genialt, og det har Mike også haft rigtig sjovt med at bruge. Men nu! Der vil jeg sige mange tusind tak, fordi du gerne så med, og I hørte nok godt outroen lige for, så jeg ikke dikterer om repeat det hele, men husk at gå ned og følge mig social media, og så bliver vi alle sammen glade, og så ses vi egentlig bare meget snart igen, og så må vi have det godt. Hej.